inside your soul. Just open up your heart, let music take control. I got that sunshine in my pocket, got that bass on in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. The room I love, the way rock it, so don't stop.
Altså lad mig sige det sådan, jeg synes I har været rigtig gode alle sammen. Da de sagde til mig at vi skulle danse, så tænkte jeg okay, det bliver sgu en ordentlig mundfuld. Men I har virkelig vist det modsatte. I har alle sammen været rigtig, rigtig gode. Og I har gjort det rigtig svært for os i det, der vi skulle dele præmier og, hvad skal man sige, finde første, anden og tredje pladsen. Men ja, tredje pladsen, den går til 3. A. Vi giver lige 3. A en kæmpe stor hånd. Ej, 3. A, kom lige op, kom herop, kom herop. Der har vi 3. pladsen her. Her er jeres præmie. Yes, Anders. Jeg vil lige høre nu, hvad synes du om dagen i dag? Jeg synes, den har været rigtig sjov og danse. Det var sjovt at danse? Ja. Kan vi ikke lige give vores tredje klasse en kæmpe stor hånd? Nummer 2, den går til 3. B. Du var, hvad skal man sige, en af de gode til at danse. Hvad synes du om dagen i dag? Det var sjovt. Ja, vi giver lige Elias en kæmpe hånd. Kan du høre, hvem der skal være nummer 1? Nummer 1. I har været virkelig, virkelig gode. I har gjort det fantastisk. Og hvad skal jeg sige? Jeg synes, vi har været virkelig, virkelig gode. Hvor er hvem? Nummer 1. Er vi klar? Nummer 1, den går til Rafikas klasse! Det har været en rigtig, rigtig, rigtig tæt kamp. Der er kun én præmie, så det har været rigtig svært for os. Men førstepladsen, den går til 7. klasse! Rolig, kom op på scenen. Hvad er der?